Vi har projektet, hvorfor er vand så vigtigt. Og vores problemformulering er, hvorfor forurening med næringssalte er et problem? Hvordan afhænger grundvandsdannelse af vandets kredsløb? Hvad er problemet for den menneskelige organisme, når drikkevandet er forurenet? Og hvilke konsekvenser vil forurening af grundvandet i Danmark have for samfundet? Hvorfor er forurening med næringssalte et problem? Hvad er næringssalte? Næringssalt er et kvælstof og fosfor, men også silicium, jern, zink, molybdat og kobolt sammen kuldioxid hører med. I det følgende behandles kun kvælstof og fosfor. Kuldioxid er omtalt nærmere i planternes tilpasninger til kulstofforsyningen. Hvilke konsekvenser har næringssalte for vandmiljøet? Udledningerne af kvælstof og fosfor til vores vandmiljøer har konsekvenser for mennesker, dyr og planter. Lukkede drikkevandsboringer, uklare søer og iltfattige fjorde med døde bunddyr. Næringsstoffer er stadig det største miljøproblem i have og søer samt i grundvandet. Hvordan kan man undersøge forureningsgraden i et vandmiljø? Forureningen kan måles direkte ved, at man tager en vandprøve og analyserer den for B15, eller man kan måle indholdet i vandet. Man kan også vælge at måle på koncentrationerne af plantenæringsstofferne nitrat, ammonium og fosfat. Indholdet af plantenæringsstofferne kan vise, om der udvaskes næringsstoffer til vandløbet, eller om der har fundet en nedbrydning af organiske stoffer. Disse målinger kaldes tilsammen kemiske målinger. Deres svaghed er imidlertid, at det forurenede vand hurtigt passerer gennem åen. Der kan altså med jævne mellemrum komme forurenet vand gennem åen, som dræber de følsomme dyr, uden at der kan måles de dage, hvor man tager prøven. Hvordan afhænger grundvandsdannelsen af vandets kredsløb? Hvordan dannes nedbør? Byer dannes grundlæggende, når luft, der er varm i forhold til omgivelserne og samtidig indeholder fugt, bliver løftet til værs. Trykket falder med højden op gennem atmosfæren, og det får en opstigende luft til at udvide sig. Når luften udvider sig, afkøles den. Hvilken indflydelse har jordbunden på grundvandsdannelsen? Vandets kredsløb er en evig cyklus, hvor vandet bevæger sig fra lag ned i jorden, ud mod søer, vandløb og hav. Derfra fordamper noget af det og falder igen som regn eller sne. Og så starter vandets bevægelse ned i jorden igen. For at forstå denne proces til bunds, er det nødvendigt at kende de faktorer, der styrer vandets bevægelser. Hvilke typer forurening truer grundvandet? Fladeforurening. Ca. 90% af Danmarks areal er åbne områder, der ikke er bebygget. Landbrugsjord udgør omkring 60%, mens skove, garnerier, have og parker dækker de resterende 30%. Punktforurening. Udover landet er tusinder af gamle grus, ler og mærkegrave gennem årtier blevet brugt som lossepladser for affald. På gamle industrigrunde kan man finde nedgravne dunke, tromler og lignende med forskellige kemiske stoffer. Jorden kan også være gennemvædet af kemiske stoffer som et resultat af et almindeligt spild ved den tidligere produktion. Linjeforurening. Denne type af forurening adskiller sig kun fra de to andre ved, at de forurenede stoffer bliver spredt langs linjer i landskabet. Det kan være langs veje og jernbaner. En særlig type forurening sker fra utætte kloakledninger. Hvad er problemet for den menneskelige organisme, når drikkevandet er forurenet? Menneskeskabt påvirkning af vores omgivelser med stoffer, energi eller støj, som forringer livsbetingelser for den levende organisme og eventuelt mennesket selv. Forurening kan fx være nitrat i grundvand, der forringer drikkevands kvalitet, svovl i luften, der kan forskue skoven, giftstoffer i dyrkningsjorden, der kan spores i maden, eller fosfor i fjordene, der kan give bundvendinger og kvæle dyrelivet. Forurening kan også være en ændring af temperaturen, f.eks. hvor der løber kølevand ud fra et kraftværk, og der kan være støj fra f.eks. jernbane. Hvilke konsekvenser vil forurening af drikkevandet i Danmark have for samfundet? Grundvandet er ikke en uendelig stor ressource, som kan bruges uden omtanke. Vi påvirker grundvandet, når vi pumper det op, og når vi forurener for industri og for landbrug. I Danmark er der meget strenge krav til grundvandets kvalitet, fordi vi ikke grænser det inden det forlader vandværkerne. Det er derfor vigtigt at overvåge og passe på grundvandet og kunne forudsige, hvad der kunne blive morgendagens trusler mod vores drikkevand. Det var så vores projekt om, hvorfor vand er så vigtigt.